Hej, jeg hedder Claus. Og måske sidder I derhjemme og griner. Det er altså en ny, flot, rigtig god prøve, jeg har fået lavet i det her. Ah, ja, jeg er så flot. Jeg er så flot. Jeg er så flot. Og min mor, hun elsker torskerøn, og det har jeg arket. Torsker! Vi elsker torskerøn.